Vi skal have lavet nogle tortillaer, så vi har sådan noget Mexican hard blue corn flour. Ja. Ja. Og så har vi min presse, som jeg fik i fødselsdagsgave. Og Agnes, hun gerne hjælpe mig, fordi jeg er ikke helt frisk. Så et halvt kilo mel laver vi i dag. Jeg tror, du skal have to skud salt i. Og cirka 4 dl vand. Det kan jeg godt måle i hovedet. Det skal være ligesom sådan noget trylledej at røre ved. Vil det ske? En. Det er sgu da ikke deciliter, de er tørsk. 2, 3, 4. Nej, det er ikke rigtigt. Det er fuldstændig også her. Skal jeg røre? Ja, tak. Du må sige, det er tørt i det her. Åh ja, det er lidt mere end 4 deciliter. Nej. 4 deciliter, det er næsten ligesom en halv liter, ikke det? Jo. Okay. Vores meget berømte cement. Der er tørre og pus, du laver der. Ja. Men nu skal det bare ned i skålen, og så skal det bare stå et par timer. Er det ikke fint? Jo, det er så fint. Og så det er, at du lige skal lægge en fugtig klud over eller et eller andet. Og så så skal det bare op i pressen bagefter. Agnes, hun har været nede i dag og donere blod, og jeg gør mig så glad, fordi jeg har faktisk en veninde, der er meget, meget syg og får blod i øjeblikket. Du har fået et net. Ej, hvor er det fedt. Det er da det fedeste net i verden. Du er så sej, Agnes, du er. Så jeg får... Og så fik hun gaver, fordi at, det var hendes første gang, hun havde. Du er så sej, altså. Og det sidste, så fik jeg det her glas. Ej, hvor er det fedt. Ja. Og give blod af et godt hjerte. Og det er nogle fine ting, du har fået, Agnes. Ja, det er ikke godt. Jo. Du er pisse sej, mand. Pisse sej. Så, nu er vi i gang med at bage de her tortillaer. Der kommer nogle hjælpere til mig. Men de skal... se nu knakken. De skal have sådan ret præcist 50 gram. Det er derfor, jeg har vægten med her. Og så... ikke så meget varme der, som den har. Og så, hvad hedder det... Så maser vi dem herovre i pressen. Og så skal de bages, og så putter vi fyld i, og så bliver de lagt ind i ovnen med noget ost over. Men pigerne kommer og tager over om lidt, det vil jeg. Så tager du. Vi har taget 50 gram af den her dej, som Agnes lavede. Så folder du den ned. Sådan. Kvæser lidt. Og så bøjer du den der ind over. Og så klemmer du til. Klem. Sådan, ikke mere. Så kan du åbne og kigge, se hvor langt den er kommet ud. Helt perfekt. Ja, helt perfekt. Var du god, William? Nu har vi lavet en helt bunke derovre. Ja. Og så vi går ikke så meget op i, om de bliver helt gennembagt, fordi de skal jo ind i ovnen bagefter. Men der dufter simpelthen fantastisk. Det er et godt stykke. Popcorn. Gik den i stykker? Jeg vil ikke lave den her forfra. Ja, så gør du bare det. Ja, den gik lige lidt i stykker. Åh, du er god ellers. Den revne sådan der, så der. Okay. Sådan. Og så havde jeg alle de her pander i gang, så jeg steger lige løgn af, sammen med noget spidskomme, noget hvidløgspulver og salt, peber. Og kødet skal også steges af, så putter det bare lige op i de her pander, fordi jeg laver mad til 2 dage, så jeg kan slippe i morgen. Og det her, det er basen til de der tortillapandekager, der skal ind i ovnen bagefter. Nu har jeg taget cirka det halve af kødet fra, og så putter jeg spinat i, og så skal der nogle flåede tomater i, og så bliver det super lækkert. Så blander jeg det med løgne og krydderierne også. Se, nu er de her så blevet fyldt med det her fyld. Drysser vi en masse ost på, og den første bakke står allerede inde i ovnen. Og så skal jeg også lige have lavet en madpakke til Bertram. Og så bliver det sidste brugt her på en 6-8 tacos der til Bertram. Nu glemte jeg helt at vise jer den her. Jeg tog bare resten af oksekødet sammen med noget tomat, charminover og nogle løg. Nogle ærter. Vi skal herover, og så laver jeg sådan en låg af
kartoffelmos, og så bliver det bagt ind i ovnen. Ej, vi har fået lækker aftensmad her, Peter. Kan du godt lide det? Det smager ikke lækkert, ikke? Men jeg tror, vi er færdige med den her video, for du skal også snart i seng. Hej, hej. Hej, hej.